Det er simpelthen for tilfældigt, når folk kommer ind og siger, at vi skal træffe en beslutning for en virksomhed. 300 mennesker. Skal vi køre til højre, eller skal vi køre til venstre? Vi kaster en mønt. Alt for mange bestyrelser har ikke den rigtige information til rådighed, når de skal træffe deres beslutninger. Det har jeg jo set en del eksempler på gennem tiden. Vi skal lave en rapportering, som siger, at det siger noget om virksomheden. Hvad er det, der betyder noget for den her virksomheds succes? Og det er det, vi træffer beslutningen på baggrund af. Det der med at få sammenhæng med at sige, hvor vil vi hen, og så egentlig få en rapportering, der matcher det. Ligesom en bil, altså der er nogen, der gerne vil køre i en Fiat 600, og der er nogen, der gerne vil køre i en Porsche. Ja. Og der kan man sige, at bestyrelsesrapportering, det kan man jo sammenligne med et instrumentpanel. Der giver man også et overblik over, hvordan går det med bilen, hvor stærkt kører, hvad er olie osv. Og så kan jeg hurtigt få et overblik, og så kan jeg ellers kigge på, hvordan kommer jeg sikkert frem. Jeg kan bruge tiden på at køre min bil, på at lede min virksomhed. Ja. Sådan jeg kommer ud over tilfældigheden.